det giver jo et overblik, og det giver en opskrift på at komme videre med sin have fra, at den var uoverskuelig, til at man lige pludselig har, at den giver en masse gode oplevelser, så man får overskud og får lyst til at være ude i sin have. Jeg hedder Peter, jeg har Grønt Havedesign og hjælper folk med at få lyst til at have have. Og noget af det, jeg oplever ved mine kunder, det er, at de måske ikke er særlig haveinteresserede til at starte med. Men det er det, jeg prøver at få dem begejstret, sådan at når de kommer i gang, så oplever jeg faktisk, at de efterfølgende inviterer mig ud og siger, det her, det skulle vi bare have gjort for meget længe siden. Jeg hedder Erling, og jeg bor i Peterstrup på Midtfyn. Vi fik for nogle år siden lavet en have af Peter. Vi havde selv sådan nogle idéer til, hvordan det skulle være, men kunne ikke sådan selv finde ud af, hvordan det skulle udføres. Så hørte vi om Peter, fik ham ud og kigge på det, og gav ham vores idéer. Ud fra det, så lavede han en tegning, og kom og præsenterede den for os, så det synes vi faktisk meget godt om, og var meget spændende. Første havesnak, man har, det er altid den vigtigste. Og der tager jeg jo nogle gode idéer ud fra, og det vi nu har snakket om. Men jeg går også hjem og brygger lidt på det og ser, hvad kan jeg få ud af, hvad kunne der være af andre, for eksempel tilføre nogle haveelementer, eller hvorfor nogle planter kunne jeg forestille mig kunne virke godt til de mennesker og det hus, det nu skal stå sammen med. Det giver en noget overblik, det giver en opskrift på at få skabt en god have. Det giver en lyst til at bruge sin have, fordi man lige pludselig fra at det er en dårlig samvittighed til at det bliver en god oplevelse. Det var meget nemt. Der var vist, hvor det hele skulle være, og nummer på det hele, og Peter hjalp med at få det fordelt, og så fik vi det plantet. Og det har faktisk betydet rigtig meget for os. Både for mig og min kone, men også for vores børn. Vi har fået en god have, som vi alle sammen bruger. Både min kone og jeg, men også vores børn, hvor de kan lege alt muligt og finder masser af forskellige dyr og planter i haven. Ja. Og med tiden så udvikler haven, så den er grå til efterhånden. Det er nemt at passe, men den giver også en ny indtryk. Så alt i alt er vi faktisk rigtig godt tilfredse, både med Peter og det, han har hjulpet os med, men især også med haven, som den er blevet og som den er efterhånden. Det handler jo om, at have og hus skal hænge sammen. Så det vil sige, at faktisk så skulle man gerne kunne lave en rød tråd imellem det indenfor og det udenfor i haven. Jeg skal skabe et overblik på, hvor meget tid vil den haveejer bruge i sin have. Er det nogen, som godt kan lide at være praktisk i deres have, eller er det nogen, der er mere til afslapning og tidsfordriv? Og læsning måske i haven, så skal der måske ikke indgå så meget havearbejde, men så skal de have nogle siddepladser. Før vi går i gang, så laver jeg en pris, så vi har styr på, så vi har en fast aftale fra starten, og det gør, at vi undgår misforståelser. Så kan vi nemlig gå i gang med det kreative.